Altså, vi har træning lige for tiden 2 gange om ugen, og hver gang 2 timer i begynder og avanceret træning. Og en træning er typisk en times varighed, hvor at der er en fra klubben, der står for at undervise. Det varierer lidt, hvem det er. Og så afhængig af hvem, der dukker op, så tilpasses træningen sådan lidt derefter. Og der er typisk noget opvarmning, klassisk udstræk, og så er der fokus på bevægelse på måtten, altså fald og kampbevægelser på, nede på jorden. Og så er der også stående teknikker, hvor vi træner det, vi kalder for taijutsu, kropsteknikker. Og så er der meget fokus også på det, der hedder bukiwaza, som er våbenteknikker. Så træner vi en time, hvor der er nogle korte pauser undervejs, hvor instruktøren viser nogle forskellige teknikker, og man sidder og ser på, og så går man i gang med at træne dem 2 og 2. Så man har altid en partner, som man booker for og starter med at træne. Og så forsøger man så vidt muligt at undgå at snakke. Man forsøger at fokusere på sig selv og på sine bevægelser. For Aikido og inden for japansk pædagogik, kan man sige, der er meget fokus på, at vi skal tale så meget og intellektualisere bevægelser så meget. Det handler meget om at lære at se og kopiere ved at se. Og hele tiden kunne forestille sig, at der er et spejl foran en, så man kan forstå sine bevægelser udefra og rette sig selv. Så man bliver sin egen instruktør hele tiden, og hele tiden er kritisk i forhold til sine bevægelser.